Kan du se mine hænder, eller må jeg dæmmes med dem lige så meget, jeg vil? Resten af sommeren, det er en roman om skilsmisse. Den foregår hen over en sommer i 1980'erne, og man følger primært familiens yngste, datteren Sofie på 10 år. Det er hendes blik på verden, vi får, og det er hendes udlægning af forældrenes skilsmisse, som står i centrum af romanen. Jeg tror tit, børn betragter deres far og mor som konstanter, og som netop far og mor, og ikke så meget som mennesker. Og det, der sker i løbet af den her sommer, og det sker jo med sådan, hvad skal man sige, lynets alt for hurtige hast i forhold til, at de er så små, det er jo, at de ser deres forældre forandre sig, og de måske ser dem gå fra at være netop sådan nogle nærmest piktogramagtige far og mor til at være mennesker med alle mulige hakker og kanter og sprækker. Mine forældre blev skilt, da jeg var ganske ung. Jeg var kun 3 år, så det kan jeg ikke huske. Så jeg har ligesom parallelt forskudt op i tid, så jeg fik en hovedperson, der havde en lidt større bevidsthed. Der er rigtig mange skilsmisseromaner, der handler om kærlighedsbruddet mellem mand og kvinde. Men der er ikke så mange, der har fokus på, hvordan det er for børnene. Og det vil jeg gerne prøve at skrive mig ind på.